Okay, det er meget hyggeligt. Og så folkens, det er Paul og Christian. Vi er taget ind til Cinemax København, hvor er Call of Duty Gala afsluttende for Black Ops 3. Lige præcis, røde løber, kendisser, det hele. Det hele er her. Vi skal vise lidt om, om hvad der er her i dag i anledning af Call of Duty Black Ops 3, så skal vi bare tage et kig. Måske ægte soldater. Jeg sidder og spiller lige foran en følelsespil. Det er altså første chance for os. Det er altså første gang folk får lov til at prøve spillet. Hvad er der egentlig af nye spil i det nye spil, som udkommer i morgen først? Hvad er dit indtryk af spillet? Superspil. Er det godt? Ja, vi spiller alle de andre også. Det er super fedt, at de har lavet så meget nyt omkring. Man kan løbe på vægge og lave jakkerne til at hoppe ud og kaste. Jeg havde håbet på, at han ville løbe rundt om væggen. Er du rigtig soldat? Nej, det er dog ikke. Men, ja, det må man sige. Udklædningen gør meget godt. Og prøver alt muligt. De har også en stand, hvor de kører zombie-mode. Og zombie-mode er tilbage her i Black Ops 3. Fordi udviklerne, som opfandt zombie-mode, de er selvfølgelig tilbage på den her. Der har vi også det. Så står vi her i Imperial, og til premiere på Ninja Turtles Duty. Og der er noget med nogle vandpistoler, nogle vandballon og sådan noget der. Så tror jeg, der kommer nogle brandmænd. Og en lille fedt er faktisk også. Ja. Lige her. Ja. Så der er gang i den. Så det er vores gode profil, det der. We got them ladies, so fuck the rest. Ay, give me a note. Fuck them. Så, ja. Hold hvor bjerg. Det klipper vi ud. Faktisk har vi en bil, vi er bare forbi herinde i siden af Rolandskov. Hvor skal der få overbåd i tilgængen? Men det går ikke. Vi kan lige prøve at vende sig, at vi kan få det. Nej, det kunne godt være. Den er ikke for lav i hvert fald. Og så har vi to hold, der sidder her nu ved siden af hinanden. Der er blandt andet et monsterhold og et fredspil. Og pizza-tilbund. Ja, det har også et hold. Der var nogen, der fik sådan noget der. Ja, det var 75, nogen af 40. Den er ikke så god. Det er jo Terminator. Det er selv Terminator. Det er så trofæet, som sidder og battler om dernede. Det er altså en hederlig trofæ. Det er en af dem, man gerne vil have stående derhjemme på hylden lige til samlingen. Hvis man er til competitive gaming, selvfølgelig. Og hvis man er god til Black Ops. Jeg ser lidt miljø til Monster. Ja, jeg fik lige deres... Jeg snakkede en lille smule med deres hold. De virkede altså hype, og jeg tror, at de har noget Monster i årene der. Så jeg tror, at man skal være en lille smule bange for dem. Er det rigtigt? Ja, det tror jeg. Monster! Jeg er 100% på Pixel TV. Pixel TV ved dem. Alle andre får hørt. Jeg har faktisk glemt Pixel TV. Jamen, vi er med. Vi er med. Og alle andre får hørt. Hvis ikke de vinder, så er det bare ærgerligt. Jeg ved i hvert fald, at der var tale om en venstrefilm. Fiberspring. Så jeg kunne svære ikke. Er det rigtigt? Ja, det sagde han. Jamen, fik en Pixel TV. For meget FIFA. Det skal man også passe på. Det kan godt stå. Vi har faktisk fået kørt en ind fra Odense. Kom og hjælp os. Bestil langvejsvarer. Simpelthen. Og det er sådan noget, når man sidste øjeblik, så har man lige en person ude fra. En Fynbo. Lige præcis. Ja, Michael eller Michael Jørgen. Ja. Det må man ikke sige, når man spiller online. Kill the Jew! Kill the Jew! Ja, det går sgu ikke. Du er på PC, det her. Yes. Hvad kommer du? Jeg er fucking bad. Jeg er rigtig, rigtig bad til det her. Jeg er kongen af camping. Ej, hvad det hedder, ej. Jeg tror, det er mere, at Pixel er lige præcis mere end bare at sidde til computer. Der er også en masse gutter, der kender venner også. Der kender hinanden og hænger ud både på online og også i real life. Men jeg tror, det er lidt mest i kraft af det sidste, at jeg makker med en del af gutterne, der sidder oppe på kontoret og spurgte, om jeg har lyst til at komme med ud og have en sjov aften. Og hvem siger nej til en sjov aften?
Det er der ikke nogen, der gør. Jamen, altså, jeg går efter Captain og Headshot i går, og jeg tænker, jeg skal i parken her på søndag og se Danmark sende svenskerne tilbage i går og ud af EM. Og det er lidt det samme, jeg tænker på her i går, at vi sender svenskerne hele vejen hjem. Og jeg satte på, at vi får stor opbakning fra resten af salen, hvis det er, at vi eksploderer og slet tager vandrene hjemme af. Hvem er så svenskerne i den her, hvis vi lige skal køre videre på den symbolik? Nå, men vi skal spille mod svenskerne. Vi skal spille mod svenskerne, okay. Der er et svenskerne, og det er dem, vi skal op mod til at starte med, og jeg hører, det er sådan noget knockout. Okay. Så enten så bliver det rigtig flot for Bent her, okay. eller så bliver det forhåbentlig svenskerne, der går slukket hjem over broen. Okay. Jeg håber det bedste. Fedt. Svenskerne, prøv at høre. Bare en lille smule, til man bliver udfundet, og så skal vi få noget. Ja, sådan er det. Så prøver vi sådan. Ja. Tak fordi I så med alle sammen. Husk at give den her video et like, hvis du har kunne lide. Og husk som altid at subscribe, hvis det er, at du vil se noget af vores nye app. Og hvis du så ved, så deler du noget af dine venner. Ha' det godt.